Kvindens menstruationscyklus. Der er en fejl i højre kolonne, derfor skal vi kun kigge på venstre kolonne. De første 14 dage forberedelsen til befrugtning. Hormonet FSH sætter gang i modningen af æg fra æggestokken. Derfor producerer hormonet østrogen i æggestokken. Det får cellerne i livmoderslimhinden til at dele sig, så de kan udvikle sig til en moderkage. Derudover gør østrogenen også slim i livmoderen mindre sej, hvilket gør det nemmere for sædcellerne at komme ind. Østrogenen får en positiv feedback i hjernen til at frigive en mængde LH-hormoner, som giver besked til æggestokken om at frigive det modne æggeløsning. Æggeløsningen kan se, at der sker en halv grads stigning i kropstemperaturen. De sidste 14 dage. Folliklen omdannes til et gult legeme, som producerer østrogen og progesteron. Østrogen fortsætter celledelingen i slimhinden. Progesteron giver signal til slimhinden om at lave slim, der kan få det befrugtede æg til at sidde fast. Det giver også besked om, at det skal lave en sej slim i livmoderen, for at det ikke kunne komme uønskede mikroorganismer op i skeden. Østrogen og progesteron holder produktet FSH og LH nede ved hjælp af negativ feedback, så der ikke bliver lavet nye æg. Hvis ægget ikke bliver befrugtet, så dør det gule legeme, og østrogen og progesteronproduktionen falder så kraftigt, så slimhinden ikke vedligeholdes og afgives ved en indre blødning, som kaldes menstruation. Hvis der sker en befrugtning, overlever det gule legeme, og fosteret vokser op. Lavet af Anders og Nikolaj.